Hej alle sammen, og velkommen til NP Gaming. Ja. Vi spiller noget Minecraft, og som sagt, så har jeg lagt en video ud, men det var egentlig et fail. Der er sket et eller andet med fraps og sådan, og ja, jeg har startet op med den her Minecraft, så lad os komme i gang. For at sige det lige ud. Det er i hvert fald have noget træ. Hvad sker der for min skin? Nej, okay, det er helt okay, der bare. Nej, jeg synes, det er så sat ud. Yes. Ja, jeg har også fået bygget mig et kreativt. For jeg lavede mig et, som jeg selv synes er et ret kreativt skin. Og underligt, men kreativt. Så lad os få lavet det her. Altså, det første, man skal få lavet i Minecraft, det er nok lige at få lavet også et lille hus. Jeg skal bare lave det her. Lad os lige lave en pickaxe. Og en skovl. Jeg skal lige tjekke noget her, og synes jeg, at den er på normalt. Der er sådan en idé, der hvor man ser sig. Men lad os da prøve at se, om vi kan... Nok skal vi have noget træ, inden vi går op ned i minen. Så vi skal nok lige have noget mere træ. Så vi måske kan få bygget os et lille hus. Tralala. Og så det afsnit bliver cirka 20 minutter langt. Nu ved jeg så, nu er jeg så ikke sat tid til, det kan jeg lige holde i 2 sekunder. Jeg bare stoppe, så det godt. Så kører den bare. Og det kommer cirka til at tage 20 minutter. Det her afsnit bliver så nok lige lidt længere, fordi jeg ikke vil tage tid på starten, der er så heller ikke gået forfærdeligt lang tid. Og lige inden jeg starter her, så vil jeg gerne give, hvis der er nogensinde nogen, der kommer til at sige, så vil jeg gerne give et shout-out til en af mine venner, Gamergood.dk. Han er sgu en sød gut. Ja, det er han. Så vi kan forvælge de her store træer. Og vi spiller jo den nye 1,7. Der skulle have kommet nogle nye biomes. Jeg har nu ikke lige fundet nogen endnu, men det kan jo være, at vi får set nogle nye biomes, eller får set de nye biomes. Jeg kan lige prøve at lave mig et lille bitte hus til at starte med. Og døren bliver så bare der. Så laver jeg en dør, selvom det kommer til at hjælpe os meget. Det bliver aften mørkt og færdigt. Og nej. Nu skal jeg så også passe på, at jeg bruger med træ. Det vil jeg nok ikke gøre, men... Og her er jeg falder ned hele tiden. Og så sætter vi altid døren udefra, og så... Ja, det må man leve med sådan der. Det er jo bare til at begynde med. Tralalala. Men ja, der er nok ikke nogen, der kommer til at se min video, og jeg så shoutout, godt allerede. Nice. Og kul. Men Gamergood.dk, ham skal jeg skulle lige tjekke ud. Så ja, og kun 2 stykker? Nej, det kan da ikke være sandt. Så ja. Grøft. Det skal undersøges. Ja.
garanti. Og ja, jeg bruger specs på BDCraft. Jeg kan godt lægge et link, og hvis jeg glemmer at lægge et link, så bare lige hurtigt skriv i kommentarerne, så skal jeg nok lige få fifet et link ned. Så må jeg prøve at se, om jeg kan lade være med at bruge makro på monstre. Det er i hvert fald lige siden jeg har fået min G500 Logitech G500 S-mus, så jeg har haft meget lyst til, at jeg skal slå zombie, så skulle jeg bare bruge makro på den. Så bare sige, ja, altså bare gå fuldstændig mok med makroen. Prøve at se, om vi kan lade være med. Så ja. Men jeg tror, at det her er nok kul indtil videre. Kan vi lige få hakket noget sten, sjovt med. Men ja, så vi kunne nok lige lave nogle fakler. Men der er nogle torches. Hende fakler, så det ikke bruger nogle monstre. Og jeg regner med, at der også kommer en tækketag ud. Ja, fordi jeg kan godt lide tækket. Jeg synes det er hyggeligt. Sidde og spille der. Og så bliver det Tækket Classic. Og jeg er ligeglad med, hvis der er folk, der siger, at det er snyd med EMC og sådan noget. Men altså, lev med det. Jeg hakker sten med en træhakke. Jeg burde nok lave mig en stenhakke. Der ved den også. Sætter bare lige færdigt der. Nej, det skal ikke løbe eller meget. Jeg kigger lige ned og ser. Eller vent lige lidt. Nu er jeg rigtig smart, ikke? Nu kan jeg virkelig lære af nogle her. Så siger man nemlig. Okay, ødelægger døren. Og så sætter. Så. Ja, så kan jeg bare sætte den der. Den kan zombier nemlig ikke smadre. Og jeg skal få lavet mig et tag. Det bliver så et jordtag åbenbart. Midlertidigt hus. Bare roligt. Men det hele skal jeg sgu se ind, jeg ved ikke. Skal jeg have noget? Jeg skal lave sådan en lille jordhytte. Så. Det var og 3, men whatever. Det kunne være dejligt. Jeg skulle så også lige få lavet en hak med, men det kunne være dejligt, hvis der var nogle får et eller andet sted. Der er i hvert fald nogle kyllinger her, som ikke kan blive slagtet. Hallo? Det vil også blive nat. Solen står nede i det fjerne. Jeg har en god idé. Vi kan flytte op i det der bjerg derovre. Og det ser egentlig lækkert ud derovre. Masser af fakler. Masser af fakler. Over det hele. Masser af fakler. Masser af fakler. Masser af fakler.
Se, det er hvad der sker. Så kommer der creepers lige på skærmen. Så kan jeg bare gemme mig her. Jeg er bare bange. Det kunne være nice, hvis det ville blive lidt nemmere, det ville være nice, hvis de tilføjede, man kunne lave cobblestone erosion. Så behøvede det ikke kunne, altså det behøvede ikke at kunne holde i lang tid eller noget som helst. Så havde man bare sådan lidt, altså hvis I ved, hvad jeg mener. Som bare havde lidt til at overleve. Det var jeg sgu ikke noget, som der kunne holde i lang tid eller noget, men nu er så den eneste grund til at sige lige nu, bare fordi jeg er pissebange, fordi der creeper dernede. You make me fright. Og jeg ophævede en vægt, hvis du holder højreklik nede og venstreklik, så kan du parere samtidig med, at du slår. Der. Sådan holder den frem, imens du smadrer en blok. Det synes jeg er lidt sjovt. Så er noget meget. Du kan også høre zombier. Oh my god. Tør vi? Spiders kan jeg også høre. Måske skulle lige gøre sådan. Dum. Jeg prøver det her. Stone sauce. Så jeg bare dør med det samme. Det vil godt nok være irriterende. Så kan jeg også lige få lavet nu. Jeg skal snart turde at åbne op dernede. Jeg tør bare ikke, så kan jeg lige prøve at lave en dobbelt kiste. Så hvis jeg bare bliver fuldstændig sprunget i luften, så ligger der nogle af mine ting her. Hvis den ikke også springer i luften, men okay så. Og det er creepers nu, og forsvundet åbenbart. Jamen, den spider over et creep. Hello, creepers? Au. Men. Så kan det sprunget lidt. Jeg tror lige, vi får gjort sådan her. Goddammit. Ikke lige, jeg kan høre spiders. I don't like all this sound. Jeg kan ikke lide at blive bygget af zombier. What are you doing here? Så det vil bare lige helt af, bare lige for at være sikker. Upsi. Sådan der. Måske lige få minut lidt. Ja. Altså her på min kanal, så kommer der nok til at komme meget ja. Men den her Minecraft-serie kommer nok til at være kørende i hele kanalens tid, for jeg elsker at spille Minecraft. Og så kommer der nok også en Battlefield-serie. Og nok selvfølgelig, som jeg sagde lidt tidligere, Take It, og så kommer der måske nogle videoer med min ven Gamerco.dk igen. Tjek hans kanal ud. Link in this description, eller beskrivelse på dansk. Yes,
det er ligesom sådan, hvad der meget kommer til at ske. Og så måske, hvis Gamergud.dk eller Albert vil få overtaget mig, fordi lige nu så er jeg bare nej på det, så kommer der måske FTB, altså Feed the Beast, men tvivler meget på det. Så I skal ikke regne med noget. Jeg skal nok vinde. I can win. Ja. Nu har vi i hvert fald fundet sten. Okay så. I kan ikke lide mig. Okay, nu. Det er godt, at det snød. Men jeg bliver nødt til det. Okay, what? Okay, så. What? Thanks. Okay, så. I'm gonna eat someone. Jeg er nødt til at æde noget, så ja. Seriøst. Okay, så men jeg kan jo derfor brænde noget egen. Jeg skal bare gå ned og mine hernede. Hvad, kan jeg godt heale, selvom jeg ikke er fuld? Ja, det kan jeg. Hvad? Okay, jeg ved ikke, om det er nice, det tilføjet det, eller om det ikke er nice, det gør. Det er lidt nemmere i survival, men why not? Og hvis jeg skulle være i tvivl, så er jeg dansker. Ja, den har jeg nok ikke lige regnet ud. Men jeg er faktisk dansker. Dansker. Se, nu kan jeg slet ikke sige det. Så er jeg ikke dansker. Så er det muligt andet. Så er jeg kaffe. Nej, det var... Som jeg allerede nok kan høre på mig, så er jeg meget underlig. Det skal nok også lige have svært. Det skal nok også lige hænge en crafting table på mig, eller en workbench. Bestemmer selv. Det gør jeg faktisk. Jeg bestemmer helt selv. Helt selv. Det er ret vildt. Det skal jeg altid, når jeg hopper. Så nok også lige tage nogle pinde. Så hvis den her er god, så gør vi lige crafting table. Det må da snart være dag. Det må det da. Skal lige få mig ud. Stadig mørkt. Okay, det bliver snart morgen. Klokken er 5. Minecraft-tid, tror jeg nok. Ingen idé. Jeg kan se skelet dernede. Bro. What the? Hvad laver du? Så bare rundt om dig selv. Because I can. Se, der er sådan noget der, ikke? Så jeg var forberedt på, ikke? Så kan jeg bare sige, fush. Rush. Så nu er det morgen. Eller nu er solen fremme, for jeg kunne høre monster dø. And we like all. We like the sounds of this. Så godt nok hurtigt jeg fandt noget jern. Så kan vi vende her tilbage senere, fordi lige nu der tænker jeg, at vi skal op og få noget mere træ. Se, det er lige præcis, nu har jeg et halvt liv.
Simpelthen ikke okay. Jeg spiste en helt kylling, det burde sgu da give mere. Ja, nej, altså. Så skal man lige have den her på mig. Så vi kan få noget træ. Det kunne også være dejligt, hvis vi kunne græskar. En lille en. Det med. Jeg tænker, at vi kunne lave noget af de her oak planks og sådan noget stone brick. Tænker jeg tror det kunne blive rigtig pænt. Nu skal vi have snart til at stoppe. 2 minutter, eller så er det så snart 1 minut, men ja, I må ikke lægge alt det pres på mig, det kan jeg slet ikke tage. Måske jeg så lige forlade sådan en lille farve. Hvad er det der? Ja. Og så også måske, jeg ved ikke hvorfor, men lige pludselig i dag, så fik jeg lyst til at spille Diablo 3. Det var nok fordi, at jeg så Mikkels video med Diablo 3, og så lige pludselig, selvom videoen handler om, at hvor lortet et, nu siger Mikkel, så mener jeg Cool Brothers. Ikke alle mulige andre. Men lidt pludselig, da jeg fik lyst til det, fordi den handler om, hvor lort Diablo 3 er, og hvor meget man ikke skal spille det, men altså, det fik jeg jo meget lyst til. Så måske, hvis jeg kan finde ud af, hvad mit password er, så kommer der måske noget Diablo på kanalen. Måske, altså jeg regner slet ikke med det. Og hvis I hader Diablo, og I bare slet ikke har lyst til at se det, så bare prøv at lægge en comment, og så sig det. Ja, så kan vi gøre glade. Eller jeg kan gøre glade. Alle sammen. Så kan vi også rundt noget mere. Og ja, jeg ved ikke rigtig, vi kan lave os en ekstra ovn. Vi laver 2 ovne. Må jeg lige ned og mine noget kul, så vi kan holde noget kørende oppe i vores lille bitte jordhule. Vi skal derover. Så er det så smart, at man kan gøre sådan her. Skal huske at holde shift inde, ellers går det galt. Se, det er det, der jeg mener, ikke? Så er der et eller andet skelet, et eller andet sted skyder mig. Simpelthen ikke okay. Så er der også på det der chok, ikke? Og så bare, nej. Og så bliver man bare skudt. Se, så står til op. Din fede færket. Jeg er ikke andet end at spise en zombie brain. Det kan godt have med, jeg tror ikke. One kill. Men ja, så må jeg jo komme op ved siderne her. Jeg skal lige, hvis jeg kan, få udryddet det der skelet deroppe, så det bare ikke stå der. Det var ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg holder shift den der.
vi skal stoppe nu. Ups, og det er nok et meget stille afsnit, men altså jeg har ikke prøvet så meget at lave video før end på mig og Albert Gamergod.dk. Jeg siger bare Albert, okay? Jeg lavede en kanal, der hedder Albert Nord HD, men altså ellers har vi ikke andet. Ellers har jeg ikke prøvet at optage på nogen tikkelig måde før, men altså vi ses.